Den kører. Go! Der var engang en prinsesse, som hed Fiona. Hun levede i et fortryllet land, hvor alt var dejligt. Og lige pludselig gik hun ud i haven og tænkte, jeg vil plukke nogle blomster. Nej, hvor er der mange fine blomster herude. Og så faldt hun over en brønd, og hun syntes, den var så flot og smuk. Nej, hvor er den flot. Og hun faldt ned i brønden og endte med plads i menneskeverdenens kloak. Og så kom hun op ad dækslet. Og så var hun helt forvirret, for der var biler overalt. Hvor er jeg henne? Og helt vildt meget trafik. Hjælp mig! Hjælp! Og så så hun længere hen ad vejen et hus, hvor der stod en gammel dame og plukkede æbler. Hanne, der. Moin, der er Hanne! Hey, Fiona. Der er Fiona! Jeg er blevet væk hjemmefra. Jeg kan ikke finde mit slot. Et slot! Du er da kun langt væk hjemmefra! Vil du hjælpe mig med at finde vej? Jeg har aldrig set et slot herude i Orlando. Men ved du hvad, Fiona? Jeg kender... Ja, når det er min mand Hans. Jeg tror engang, han har fortalt en historie om et slot. Okay, kan vi gå hen til ham? Så vi kan hen ud sygehus til Hans. Kom nu med. Hvem er det, der kommer? Dag Hans, det er din kone. Hanne! Hvad vil du? Hans har en pige med i dag. Hun siger, hun er en prinsesse. En prinsesse? Vi har ingen prinsesse herude, Hanne. Det ved du da godt. Det var min første indskyldelse, Hans. Altså, har du kigget over hende? Er du sikker, at hun er en prinsesse? Jeg tror, hun er ægte nok, men nu skal du høre. Hun kan ikke finde sit slot. Og jeg har engang hørt, at du har fortalt en historie om et slot, Hans. Var det den, der fortalt til Katrine, da hun var lille? Katrine, ja! Katrine! Jamen, Hanne, jeg er jo blevet en gammel mand, og har mistet min ene hånd. Jeg kan da ikke huske den. Jeg synes, I skal gå videre til Katrine for at finde den kære historie. Vi går videre til Katrine. Ja, Tak for hjælpen, Hans. det var så lidt. Vi ses, Hans. Ja, vi ses. Og så gik de videre og fandt Katrine i storbyen i en park. Hej, mutter, hvad laver du her? Dag, Katrine. Nu skal du høre. Jeg har en fin prinsesse med. Kom her, Fiona. Hej, Katrine. Nu skal du sige, Fiona, hun kan ikke finde hjem. Hun kan ikke finde sit slot. Hvad snot er det, du snakker om? Og du ved, far han har engang fortalt dig om et sted, hvor der lå et fint slot. Kan du huske, hvor det er henne? Jeg var helt vildt, det kan jeg huske noget. Eller jeg kan ikke rigtig sådan, altså. Der var noget med et slot. Og så var der noget med en hund. De havde rigtig mange hunde. Nej, men det er bare vejen her til slottet. Ja, det kan jeg rigtig godt huske. Det var sådan noget med ude af landevejen. Lige ude af landevejen. Kan du måske finde vej, eller vise sin vej hen til et slot? Ja. Ja, det kan jeg. Ja, det kan jeg godt. Mutter, du tager hjem. Farvel, Hanne. Tak Det er for godt, morgen nu! Katrine, vil du hjælpe mig hjem? Selvfølgelig vil jeg det. Men altså, du skal bare følge vejen her, og så når du kommer til et stort træ, så skal du gå igennem det træ. Nå, men vil du ikke godt følge mig på vej? Jeg kan ikke huske det hele. Jamen altså, jeg har planer. Kom nu bare hen til træet. Der er meget langt. Kom nu. Okay. Bare følg med. Ud af landevejen.
kom til et stort træ. Okay, Fiona, her er træet. Okay. Og du sparker igennem det. Okay. Ikke?